Ja. Forlod at røre med den igen, ikke? Punkt 1. Du starter bagud. Okay? Det er vigtigt at fastholde centrering hænderne til kroppen i din bevægelse den her vej. Okay? Til at sørge for, at du får vægten på den højre fod, og du sørger for, at du får dine hænder nok bag om dig selv. Okay? Ud fra den position, så derfra, så er det nødvendigt, at du får den rigtige højde. Fordi du vil gerne nogle gange, i stedet for at du kun hertil, køre lidt den her vej, når du løfter op, din hænder er for lavt. Når du fanger positionen på toppen til base, så lader du ned med armen og smager frem med vægten samtidig. Sådan så du ikke bliver hængende bagud, at hænderne kan krydse for meget og lukke af. Men du får hænderne og hofterne kødden til et samarbejde med fremsynet, så du kan få vægten helt over i. Og hvad sker der, hvis jeg får armene flippet for meget tilbage? Det kan ske flere ting. Den ene er, når du kommer for meget bagud, ikke også? Ja. At du kan komme sådan her for meget nedad. Eller så, hvis du kan få armen på den rigtige måde nedad, så kommer du lidt for indtil, og hånden vil flippe for meget her. Så er det begge to til venstre? Ja, det vil begge to måske. Men det her er et spørgsmål om, hvor kønnen peger, når du træffer. Ja, ja. Fordi det vil måske komme ned, at du måske vil få noget nå, fedt ud af. Ja, ja. Så det er derfor, det er så vigtigt, at det er position her. Ja. Hele brystkassen bagud, og så skaftet, du kan se kølet også i den. Ja. Så kølen ikke den retning. Ja, okay. Hænderne er lodret. Yes. Okay. Og hvad var det mere, jeg skulle være opmærksom på? Jeg vil sige, hovedparten er, når du er færdig med sving med den rigtige højde der, at du kan få den her, den der samarbejde, hvor du kan komme ind i bolden. Hvor du får den her sidelandsbevægelse til bolden i nedsiden også. Ikke? Okay. Og hvad når du siger, at dogen? Det er fordi, du går i stå. Jeg vil sige, det den dogne sving for dig er lidt for lavt. Okay. For lidt dreje, for lidt løft. Okay. Det vil sige, at du simpelthen gør begge ting lidt for lidt, så du ender i en position, som ikke egner sig til at komme ned. Du skal gøre nogle forkert bevægelser til at komme ned. Okay. Du kan ikke få armene i den samme bevægelse til at komme ned og frem. Okay.